Joachim Fischer og Christina Petersen, det kan jo ikke nærmest betegnes som en anden end en god gang træning, det I var igennem i dag. Ah, det ved jeg ikke helt, om man kan kalde det. Det var en rigtig solid indsats fra vores side, må man sige, hvor alt det nærmest splaskede sig, som vi havde håbet, det ville gøre. Så det var mildest talt rigtig fedt at stå derinde i dag. To af dem, der også håbede på, at det skulle blive til en sejr i dag, det var for jer, det var Thomas og Camilla, som I skal møde i kvarten i morgen. Hvordan ser I frem til den? Ja, selvfølgelig en lidt speciel kamp. Lidt ærgerligt, vi er, faktisk, kan man sige, allerede skal mødes. Det virker til, at vi to af de par, der kommer rigtig godt forberedt. Så det er lidt ærgerligt, vi skal mødes, men lige nu nyder vi den her sejr, og vi kunne spille, som vi kunne i dag, og så er der en ny kamp igen i morgen. Hvem er favoritter? Jamen det er vi jo, så det skal vi jo tage til os. Vi har vundet de sidste par gange, vi har spillet mod hinanden, men vi ved også godt, at de er i rigtig god form, og det bliver den, der rammer den på dagen, og så må vi se, hvem der vinder i morgen. Christina, I har været i prikker to dage i træk, Thomas og Camilla har været i prikker to dage i træk, og I har vundet begge to. Hvem får lov til at tage prikkerne i morgen? Jamen, det er dem, der er højst rangerende, så det er også der står i prikkerne i morgen, så må vi se, hvad de vælger.